Ej, vi krummer mega meget. Det er dig, Riley. Du krummer helt vildt meget. Hej, og welcome til den her video. Det er sådan, at vi i dag har besluttet os for, at vi ikke gider at bo her længere. Nej, fordi vi har sådan en gammel mand som vores far, og han bare giver os pisk hver eneste dag. Så vi er rigtig sure på vores far lige nu. Hvis I skulle være i tvivl, så er vi tvillinger. Ja. Men Det kan være, at hun er lidt grimmere end mig, men det er også en rotte, og jeg prøvede Jeg prøvede sgu da ikke bedre. Det er dig, der skal gå rundt og prøve dig hele tiden. Men det var ikke det, vi skulle snakke om. Nej. Vi er blevet sure, så vi flytter hjemmefra nu. Vi gider ikke vores far længere. Det her er ikke noget, I skal prøve derhjemme. Små børn. Så lad os komme i gang med at flytte. Ja. Nu har vi fået pakket alle vores ting i den her campingvogn, og vi skal også sove dernede, så vi har dyner og det hele. Nu er det lidt svært at åbne, vi har brugt meget lang tid på at lukke den. Så nu er det bare om at flytte inden vores sure far opdager os. Rotte, hjælp, Rotte. Nej, du kan godt selv. Jeg henter min cykel. Rotte, vil du ikke hjælpe med færdig? Jamen, skal vi ikke cykle? Nå, du står og filmer nu. Ja, for helvede. Så. Jamen, jeg skal jo lige hente noget. Skal vi bare gå? Okay, så lader vi være med at tage cyklen. Rotte, hvorfor hjælper du slet ikke, Rotte? Fordi jeg filmer jo. Så, nu tager vi hjem. Farewell. Det ser du aldrig igen. Ej, nu kan vi ikke få den forbi på grund af de skide skraldespand. Skraldespand, gider ikke at flytte. Gå væk. Rotte, du behøver ikke det der. Vi skal... Rotte! Prøv, jeg tror, jeg er lidt stærkere end dig, måske. Du er så klodset. Du bare lade være med at kommentere det. Hvorfor? Vi prøver at tage den her. Ja, men det var meget bedre. Nu kommer det. Ja, ja. Så er vi en podcast. Så, Neighbors. hvor tager vi her? Nej, fuck, nej. Pas på. Pas på. Så er du går ind i busken. Okay, så vi har jo ikke glemt den ting. Det er faktisk ikke vores, den her. Det er vores neighbors. Og vores neighbors står lige deroppe. Hun er lige der. Rotte, vi er nødt til at... Og tænk klart nu. Rotte, vi må tage klar. Der ligger her. Så kan du ikke blive sur. Tilbage. Rotte, skal du skide? Nej. Hey, Rotte, du ødelægger brusken. Og du sagde, at du var stærkere end mig. Det er så fresh, jo. Hvad er det med Rottes tarmsystem? Vi er bare helt rejset fresh. Hvad skal vi gøre, brother? Så nu har vi simpelthen pakket alle vores ting i de her træ skraldespand. Det tog noget tid, men nu er vi endelig klar til at flytte hjemmefra. Så nu prøver vi at løfte alle de skraldespand. Så hvis du starter med den ene, så skal vi ud af den skov der. Hvor flytter vi hen? Ud i skoven, det var der jeg sagde den derude. Øj. Jeg må tage skraldespand og filme Rotte imens. Øj. Og det er svært at komme over de dumme sten. Hvorfor er de dumme sten der? Og nej, nu kigger naboen på os. Hvor langt hjemmefra? Ja, vores er meget langt hjemmefra. Jeg tror næsten vi er... Skal vi tælle hvor mange meter? Så. Er det okay, hund? Vi gør ikke noget. Må vi godt sige hej? Det gør ikke noget. Hej med dig, det er ikke min.
Hold da op. Men hej med dig. Ja, du er bare så sød. Hvorfor sætter I den derovre? Vi flytter hjemmefra fra min far. Ja. Nå, men det er en sød hund. Ha' en god dag. Ej, det var da en sød dame. Jeg var sød, den hund, og den dame, den var meget sød. Så Det var en lille pige. Hun Hej. Hun cykler går fint. Sådan skal man cykle rigtigt. Det er børnene i trafikken, du. Den bider mig. Ja, den bed mig, den. Gjorde den det? Jeg fik ikke noget mærke. Hun gør ikke noget ved vilje. Hvor skal vi bo? Nej. Hvad gør vi, Rod? Nej, det er brandalderne. Nej, der er brandnælder. Der er brandalderne overalt. Nej, så gør jeg kender track, Rod. Okay. Man tager den her, og så skal man ud over alle brandnælderne. Der kommer ikke alt sammen af, så jeg tror, at dem derhjemme skal sidde og prøve sammen med mig. Okay, er I klar? 1, 2, 3, post. Øj, det hjælp. Se nu, der er ikke nogen tilbage. Tak for hjælpen. Tak for hjælpen. Nej, du må ikke gå på mos. Det er giftigt. Hvad er det? Det er giftigt. Hvad er giftigt? Det er græs. Det er græs. Nej. Det er baby brandnælder. Hvad gør vi? Vi må gå over den bro. Nej. Okay, er du klar? Prøv det. Du gør det først. Nej, du må ikke falde ned. Du kan godt. Woohoo! Ja, nu går den farlige Grand der. Du gør det, Rodde! Du gør det, Rodde! Oj, det var tæt på, Rodde. Det var rigtigt. Oj, du gjorde det, Rodde. Skal vi give et high five? Ej, pas på, det er faktisk rigtig brand over det her. Den var farlig brandnæld. Nej. Prøv at se, alle de store brandnæld, den er lige så stor som Rodde. Til ske. Okay, vi må finde et sted at skide, Rodde. Ej, jeg skal sgu ikke ske herude. Jamen, hvor vil du så skide? Vi flytter hjemmefra, Rodde. Ja, vi har ikke noget toilet. Prøv det. Nå, kan du prøve at røre ved den, så viser vi, hvor ondt det gør? Jeg prøver lige. Ja. Au. Den gjorde meget ondt, Rodde. Så det skal man ikke gøre igen, vel? Rodde? Det brænder, Rodde. Nej, vi må finde noget medicin. Det er mælkebøtter. Vi går videre, Rodde. Jeg tror, jeg dør herude. Vel, den er dum vej. Vi må op på det bjerg. Au, jeg bliver stukket af det lortebrænder, mand. Du skal tale ordentligt, Rodde. Man må ikke sige lorte. Fordi børn, I må ikke begynde at bande. Nej, det er meget slemt at sige. Prøv at se, når vi laver en sti, fordi vi er gået. Nu går jeg der, hvor Rodde går. Det er lidt farligt med alle de brandnælder. Det ikke var særlig godt at flytte hjemmefra. Så hellere bo sammen med den dumme far, og så hellere bo herude i skoven. Lige præcis. Fordi jer børn, der sidder derude, og måske nogle gange bliver pisse sur på jeres forældre. Det kan godt være, at I tænker, at I har et lorteliv, men I skal virkelig være glade for, hvad I har. Og det er vores budskab med den her video. Ja. Fordi at vi har ikke haft det sjovt. Altså, jeg er blevet brændt af brændenælder på benene over det hele, og det gør pisse ondt. Ja, og vi har ikke flere waffles tilbage. Og hvordan skal vi få mad herude i skoven? Og hvordan skal vi tjene nogle penge? Det er jo nemlig det. Så... Vi kan ikke bare spise brandnælsup hver dag. Nej, lige Selvom præcis. brandnælsup, det smager godt, men hvor skal vi få vand fra? Lige præcis. Det er klamt, og det er dumt. Så budskabet med den her video er, at selvom I bliver meget sur på jeres forældre, så skal I aldrig flytte hjemmefra, imens I er under 18. Vi må ikke gøre det. Nej. I skal sørge for at blive hjemme. Vi skal elske jeres